Hej og velkommen tilbage til endnu en video. Jeg har før testet kaffe, og det kommer vi lige til at gøre endnu en gang nu her. Den her gang er det med Nespressos Pumpkin Spice Cake, hedder den her. Jeg har lige været ude og prøve en Pumpkin Spice Cappuccino faktisk, for ikke mindre end 6 timer siden. Bare lige for at få fornemmelsen af, hvad smager efterår af her. Nu vil jeg prøve Nespressos udgave af, hvad kan efterår smage af her. Jeg synes, at anmeldelserne omkring det lyder sådan lidt ja eller andet. Så nu vil jeg finde ud af, hvad de mener med ja. Om det betyder, nøj, det er en god kaffe, eller er det lige til at... Ja. Så uden at trække videoen længere, end det behøver at være her, så lad os se at komme i gang med det. Jeg skal selvfølgelig lige varme op her først her, så jeg kommer til at vente lidt alligevel måske. Godt nok så. Jamen, lad os prøve at se, hvad det er, vi får ud af det her. Der er til 230 ml i en af Nespressos store kaffekapsler. De små må I altså ikke lige hænge mig op på, hvad det er. Det er betydeligt mindre i hvert fald. Men lad os prøve at se, får vi noget pumpkin. Dufter sådan set bare kaffe indtil videre nu her. Ikke fordi der er noget, hvor jeg tænker, at det her det er... der er lidt spice nu her, kan jeg godt dufte. Dufter lidt, altså det dufter godt, men lidt specielt. Altså jeg regner heller ikke med, at det her, det er taget direkte ud af Espresso House eller Starbucks eller et eller andet. Det regner jeg ikke med. Men jeg regner med, at jeg får den her Pumpkin Spice latte kaffe, et eller andet der. Men Pumpkin Spice Cake, ja, det må være det samme, tænker jeg. Så må det godt til at stoppe. Stop. Ej, jeg ryger ned over håndtaget. Sådan der. Ej, den kunne faktisk godt, jeg kunne faktisk godt bare have ladet den være der. Så sådan her kan I godt servere den. I kan godt servere den med en 230 milliliters kop. Uden at være bekymret, fordi den skummer ikke over. Jeg troede, den ville skumme over. Men her ser jeg den så. Det er rigtig lækker ud. Også her i solen her, når jeg lige kigger. Man kan kigge igennem den. Det plejer man ikke at kunne med mange af mine kaffer her. Der kan jeg tage en ske her i midten her, stille den, og så står den ellers bare lodret op. Så ved man, at det er en god kop kaffe. Nu havde jeg selvfølgelig lige sippet lidt til den, inden den overhovedet var færdigbrygget. Men den dufter ikke sådan specielt meget af den Pumpkin Spice kaffe der, som jeg regnede med. Kan selvfølgelig igen godt være, fordi jeg lige har sippet det. Men lad os prøve at smage det så. Eller jeg smager det for jer. Prøv lige igen. Jeg vil sige, du får en... Nu kan jeg godt forstå deres anmeldelser her i forhold til den her kaffekapsel her, fordi man regner med, at den der... Altså, man får bare en lille snert af, hvad Espresso House og alle de der caféer, der de kan levere af den her type kaffe her. Og jeg vil sige, at du får en ultra lille snert af det. Ellers så er det bare en... Jeg vil kalde det her for en lille vandet kop kaffe. Hvis man selvfølgelig er til lidt stærk kaffe, så vil jeg kalde det her for en lidt vandet kop kaffe her. Eller lidt tynd kop kaffe. Ikke fordi den dufter dårligt, eller den dufter fint. Altså jeg kan slet ikke fange smagen overhovedet af hvad det er, jeg leder efter. Altså hvad der står her på. Altså det er jo... Ja, det var faktisk lidt skuffende, så der.
Jeg havde regnet med, at der var noget med smag i det her, men det smager bare af en tynd kop kaffe her for mig. Altså, jeg er sikker på, at der er mange, der vil kunne lide den her kop kaffe. Og det er også en, du sagtens kan servere til et selskab eller noget. Men hvis du inviterer gæster forbi for at prøve at smage pumpkin spice latte, kaffe, et eller andet, og du så serverer den her, så lover jeg dig for, at så går de hurtigt igen, alle sammen. Fordi at, ja, der er for lidt smag i det her. Du får kaffe, men du får ikke pumpkin spice. Så ja, så jeg vil faktisk sige, at min anbefaling til jer, det er, at hvis I vil gerne prøve den her, jeg stopper jer ikke overhovedet her. Jeg synes, at gå ud og prøve den og se, hvad I selv synes her. Men hvis jeg vidste, at den smagte sådan her, som den gjorde, så havde jeg valgt en helt anden smagsvariant end den her, fordi at den er lidt opreklameret, overhyped, og det er sådan noget lidt for godt til at være sandt kaffe, hvis man kan kalde det det. Men vi fik prøvet den, og jeg synes, at det er en fin nok kop kaffe. Jeg kan sagtens sidde og drikke den her. Men pumpkin spice, det er ikke noget, jeg forbinder med. Ha' det rigtig godt derude der. Vi ses i næste video. Og skål! Jeg kan se, at I er rigtig glade for min airfryer video. Jeg kan se, at der er ramt 11.000 visninger. Tusind tak, fordi I ser med. Det er jeg så glad for. Jeg havde aldrig regnet med, at der vil være så mange, der vil sidde og kigge med. Hvis I gerne vil se flere airfryer videoer her, så skal I selvfølgelig bare sige til her. Så laver jeg endnu flere. Og hvis I ikke siger det, så gør jeg det nok alligevel. Plus det løse. Ha' det godt, så længe vi ses derude. Hej.